I denne video spiller mig og Silas det. Nå, okay, jeg troede, du forsvandt. Du skræmte mig lige, Silas. Jamen, jeg er også ret skræmmende. Prøv at se mig. Du er ikke særlig skræmmende, Silas. Jamen, jeg tager mig med det. Jeg nåede ikke engang at lave en intro, men jeg tror, jeg kan ikke komme ind i den der. For der står level 1 is required to unlock. Shit, det er dårligt, man. Jeg tror, vi nåede til tutorial. Amen, Malte. Det kan jeg da ikke gøre for. Ja. I den her video spiller mig og Silas en arbejde sammen hobby. Arbejde sammen ting. Jeg ved ikke, om det er en hobby. Hvad? Malte, kommer du? Kommer du? Hey, du sagde ikke engang, du gik ned på knappen. Ja, jeg gjorde mig det, sagde jeg. Nå. Ah. Okay, du kan være virkelig ond lige nu. Men det er du ikke. Ja, Malte. Ikke nu. Er du synes? Ja, perfekt. Det der. Fantastisk samarbejde, jo. Men der er nemt selv, at man kan røde dig. Og vi gider ikke hende der. Vi gider ikke. Skub hende ned. Nej, men. Ned med hende. Nej. Hvor kommer hun overhovedet fra? Nå, vi går bare videre, vi ignorerer hende, ikke også? Hun eksisterer ikke, Silas. Nej, synskyld. Det er ikke særlig synskyld. Skændes det der. What? Hvorfor der så mange nu? Det er ikke sjovt med alle de andre. Eller? Jeg tror lige, vi rejoiner. Men nu. Rejoin lige, jeg ved ikke lige, hvad der skete. Du kan bare trække på menu og så lukke. Ah, okay, det er sjovt. Det gør så du ikke fortæller mig sådan noget, gosh! Du skal sætte ikke være så nu synes jeg bare lige, du skal stoppe, ikke også? Kom nu, Malte. Kom langsomt. Speedrun. Du. Yes, ha-ha. Jamen, nu kom op. Noob. Så skal jeg hente på knappen. Simpelthen for langsomt. Nå, nu kan vi bare gå til noget her. Det kunne jeg så ikke, men hvad mener du her så? Det er i hvert fald noget. Den røde. Nej, du er dernede. Den kan jeg bare forlade dig egentlig, bare lige for at teste. Nej, men. Nej, det kan jeg ikke. Du skal med mig. Nej, jeg kan forlade dig. Nej. Du skal løbe under æsk. Bare gå videre, Silas. Jeg overlever. Det gjorde jeg faktisk. Okay. Njo. Silas, jeg har jo styr på det hele, jo. Ej, du har ikke styr på noget som helst. Du går dup. Men jeg kan spille Uno. Uno? Det kan du ikke. Jeg kan, jeg er professionel. Jeg lever af at spille Uno. Du er bare dårlig. Du er bare dårlig. Sådan der. Ha? Næste. Jamen, hvorfor den stopper? Okay, du spammer bare. Okay, det virker også, Silas. Skal jeg bare se, skal jeg gå op på en bule, Malte? Nej, det vidste jeg jo ikke. Nå, der er den blå. Simpelthen for langt. Ej, Malte. Det er det første. Du kan seriøst være så ondt. Vi går nu op på den cyanfarvede. Jeg kan ikke se nogen syge. Han tager åbne øjnene, du er blidt, mand, altså. Du er så blidt, mand, altså. Det var ikke fedt sagt. Du lige på det var. Så kom nu, mand, du er langsom. Ej, hvor er du langsom, mand. Ja, du er simpelthen langsommere, ikke også? Du skulle have faldet derned, mand. Ej, det skulle faktisk ikke være så dårligt. Hvad mener du? Jeg muter musikken. Så er jeg simpelthen for langsomt. Okay, den er på den blå. Kan du gå videre? Ja. Okay. Der er ikke, der kan stå på. Jeg træder på den lilla. Er der eller andet? Det er en stor. Nej, det er en labo. Der er meget rød her. Jeg kan ikke lide den her bane. Nej. Så hvis den her bane er nødret. Hvad er det til, hvis du ser en eller anden dør eller noget? Sådan en farve eller sådan noget? Jeg ser allerede en farve. Hvad er det for en farve? Oj. Hallo? Nej. Okay, det vidste jeg godt. Jeg går hurtigt. Du. Bim. Okay, det er noget. Det var nemlig sådan, at jeg prøvede. Altså. Jeg er blå. Jeg er rød. Jeg kan gå på blå. Vi skal også gå på rød. Okay, jeg dør. Nej, jeg er rød. Nej, jeg ved, hvad vi skal her. Jeg ved, man. Hurtigt, men du har. Okay, det var lige. Jeg vil skubbe op på mit hoved eller sådan. Okay, Silas, den har du også fortjent. At blive trampet på hovedet. Det synes jeg faktisk, du fortjener. Jeg ved ikke, hvad det der gør. Jeg ved ikke, hvad det sorte. Er du seriøs? Jeg trænger ikke. Har du ikke bare så hoved nu, Malte? Nej, ups. God, det vidste jeg godt, Silas. Okay. Silas, det snakker vi ikke om. Okay, det snakker vi ikke om. Det snakker. Nej, det snakker vi ikke om. Okay, Silas. Det var lige, vi snakkede om. Nej. Nej, jeg ramte slet ikke, men du fik ikke sin point.
Nej. Nogle gange ikke, så det er op og ned. Jeg bare kun med dig. Og jeg kan ikke komme derhen. Du skal hoppe op på mig imellem. Det kan jeg da ikke. Ja, du kan. Tror du, jeg kan tage det her hop? Så er godt, du kan. Okay, det kunne jeg. Jeg har også lavet længdespring i dag, jo. Åh, ja, det har du. Ja, det var meget hjælpsomt, Silas. Nå, du snart skal hoppe op på mig. Det tror jeg ikke. Tag den, du dumme hoved. Jamen, jeg kan bare vinde nu, men... Hvad? Hey! Skal vi komme over? Jeg kan ikke komme over. Hvordan i alverden kommer du så videre? Prøv lige at gå tilbage. Nå, der er tegn, der er tid på. Kom med. Okay. Men hvordan... Men hvad? Hvordan kommer jeg så videre? Nå, men... skal du stå, skal jeg hoppe op på dit hoved. Åh, skynd dig, Silas. Det er simpelthen for dumt, ikke også? Du fylder mere. Det kan den ikke. Vi skal have en guld blok herovre. Ned med dig, Malte. Kan vide, hvad jeg skal her? Bare død. Ja, kan vide, hvad man skulle der. Så skynd dig nordover, Malte. Bare giv slip. Ej, hvor er der mange nu. Okay, og hvad gør jeg så den ene? Der skal være tre, er du seriøs? Og hvad skal jeg, hvis jeg trykker på den her ene? Og så respawner den. Ej, men du er dum, mand. Jeg skal bare lige se, hvad du har gjort, mand. Ja, du er simpelthen for dum. Det synes jeg faktisk ikke var så et flot sagt, Silas. Ja, men det var kongeligt sagt. Nå, på den måde. Skynd dig at skubbe den herover. Åh, du var så tæt på at skubbe den. Der, mand. Ja. Hvad er det? Ja, du er sindssygt, jeg var tæt på at slå en ihjel. Slå en ihjel? Brændt. Der var man lige også. Nej, du skal simpelthen... Nu stopper du. Simpelthen for dumt, mand. Nu skal du lige stille dig over på den anden. Det er simpelthen for dumt, ikke? Simpelthen for dumt, mand. Du er simpelthen for dumt. Hvad skal man så med den her? Har du hørt om det, der hedder en kasse? Nej. Der er et trick, der hedder bygge en bro. Nej. Det er i hvert fald det, jeg tror, man skal. Nej. Jeg synes, den kom lidt langt. Ja, du er simpelthen for dum. Hvad er det med, den kom langt at gøre? Alt. Hvad med, hvis der er noget med, du dum? Jamen, så lyver du. Nej, for du er jo dum. Nej. Jo. Nej, du kan ikke noget skubbe. Nej. Jamen, skylder jo. Nej, lad mig skubbe den. Nej. Nej, jeg er professionelt med det. Nej, lad mig skubbe den. Du er ikke professionel. Prøv at se, kom meget godt, mand. Skubber jeg den til siden. Lad mig skubbe den. Prøv at se det her. Prøv at se, hvor god jeg er. Nej. Du er bare god, mand. Se, Silas. Nu gør det i første forsøg. Du er seriøst et forfærdeligt. Jeg kunne ikke gøre for det. Ja, du kunne bare lade mig fylde så meget også. Kom så! Jeg skal bare den her også siden, jo. Ja, så det kommer til at hjælpe mig en dyt. Men det gør det jo. Du stopper lige nu. Næste gang du laver... Det var din skyld, så sagde jeg, jeg har det på optagelse, du. Har du ikke alt på optagelse? Nej. Nå. Okay, hvis du skubber den ned nu, ikke, så kommer jeg til at tage et svær, ikke også? Jeg kommer til at tage et svær. Nej, jeg kan ikke skubbe den, nej. Jo. Yes, jeg klarer det. Du kan ikke skubbe den væk. Ja. Det synes jeg simpelthen lukter. Så nu er vi klar med alle sammen her. Jeg tror, vi skal bruge tre spillere nu. Malte. Men du skal stå på den, Malte. Du skubber mig. Hallihallo? Nej, der er skubber. Okay. Er du seriøst? Okay, så vi må slet ikke dø, Malte. Vi nåede til tre spillere, men bare rolig, jeg har en plan. For der var en, der ringede til mig. På det mest perfekte tidspunkt. Var det Valdemar?